Når du vil have fjernstyring over en anden computer, kan du bruge et program, der hedder TeamViewer, og det program kan du anskaffe dig på hjemmesiden teamviewer.com. Når du så kommer ind på hjemmesiden, så kan du trykke deltage i en fjernstyrelsessession. Og når du så har gjort det, så kommer der og spørger, om du skal køre den, eller om du vil gemme den. Og så trykker du bare kør. Når du så har gjort det, og den er færdig med at installere, så kan du komme op og spørge om tilladelse til at køre programmet, og det trykker du bare ja til. Og så kommer den op med den der pop-up, og så kommer din ID og din adgangskode, som du så skal skrive ind på en anden computer. Du starter ud med at skrive ID'en, og så trykker du opret forbindelse til partner. Når du så har gjort det, kommer der og spørger om adgangskoden, og så skriver du den adgangskode, som står under ID, og så trykker du lagt på. Når du så har gjort det, nogle få sekunder efter, får du forbindelse til den anden computer. Og så har du en hel masse muligheder for med handlinger og hvad du vil vise, og du lave filoverførsel eller hvad du nu vil. Og partneren, du har oprettet forbindelse til, kan så lukke ved at trykke ned ved krydset over nede i højre hjørne.